Mit navn det er Jonna, og jeg er træner for de bare maver i Epstein. Og jeg har simpelthen fundet ud af, at vi skal bruge øl som drivmiddel til at opnå bedre bare kassekarakter. Min idé er, at vi drikker øl og atter øl. Jeg er da udmærket klar over, at det ikke er så fantastisk sundt. Velbekomme. Er du på holdet, eller er du ikke på holdet? Hun er på holdet! Når jeg ser Benny bag baren, så kan jeg godt se, at vi går fra teori til praksis. Træerne vokser jo ikke ind i himlen, vel? 3, 2, 1, go, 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 go! Giv den gas! Giv den gas! Er I med på holdet? Men vi skal nok klare os. Kan I høre mig? Giv lyd fra dig! Hjælp Epstein til bedre barforhold. Ved at købe øl i Epstein kan du støtte din bar hver gang du drikker. Epstein. Altid billig øl.